Mit navn er Mathias Bak, 34 år, bor her i Grænsted. Min interesse for biler startede jo nok. Min far har altid haft motorcykel, og den var igennem, og så motorcykelbiler hænger sådan lidt sammen, når man kommer rundt. De har jo kørt til motorcykeltræf igennem tiden. Og så, jeg ved ikke, hvor jeg tror, jeg har været omkring 10 år, da vi går og laver den første knallert og renoverer. Og så har jeg så kørt motocross og haft en motorinteresse der, den vej fra. Jeg er udlært VVS, og så har jeg selv lært mange ting. Lært meget af min far med at gå og skrue i både knallert og så for den sags skyld cross. Har vi altid gået og lavet det mest af det selv. Så dagligt så arbejder jeg jo med dæk og fælde, hvor vi også laver små reparationer og service på biler. Det starter egentlig ud med, at da jeg stopper sådan med at køre cross, så sælger jeg min kassebil, jeg havde på det tidspunkt, hvor jeg køber en Golf 4 GT'er. Og så gik der jo 18 år i den. Og så tog jeg egentlig den ind, den første ven, jeg havde den, og jeg havde lavet lidt på den. Og så skulle jeg have en dagligbil, og der var det egentlig, at jeg var faldet for Golf-modellerne. Og så var det den eneste 2-dørt Golf 7 til salg. Køber den som en dagligbil, og så fordi det er en 2-dørt, på det tidspunkt var der ikke lige nogen andre til salg 2-dørt, og så var det egentlig som udgangspunkt som en dagligbil, hvor der egentlig havde okay kilometerrækkevidde. Oplevelser, det er jo egentlig bare værd at køre den på det tidspunkt. Ja. Jeg har jo lavet motor på den, som der egentlig var en større projekt. Og så er der jo så lavet luftfilmer på den. Den er blevet helt omlakeret overalt. Den har været helt skilt ad på en rullestativ til maler. Så er den jo blevet, bare for at starte fra en punkt af, så er den jo fuld vibration og lydisoleret. Så er der jo blevet helt lakeret. Der er blevet bunden er blevet ordnet, altså alle forbrug og bærarme er blevet pulverlakeret og afflugtsløsning i. Så er der kommet en luftform på. Der er fra noget, der hedder fraværk, som der egentlig er QW-dæmper, der er luftform. En variant 2. Så er der jo så blevet lavet en motor, hvor den er blevet boret 0,5 mm op, til at lave stempler og fået fejlstænger i, og mange andre små ting, der man skulle finde ud af hen ad vejen, fordi at det er ikke lige en motor, man er dum nok til at begynde på at lave. Og så er der kommet en kobling i fra noget, der er ATMG, hvor de laver en kobling om med kævlerplader til at kan holde til det. Og så er der så blevet bygget en turbo på for Garrett, der egentlig er til en Golf 7 eller GTI eller R, hvor vi har fået lavet adapter og bygget rør og alt sådan noget. Så det har været en større projekt at lave motor på den. Kabinen har jeg så købt 2 Recaro Sports. Ja, jeg tror, de hedder Recaro CS Sports sæder. Eller Sports, tror jeg, de hedder egentlig rigtigt. Hvor det og så bagsæderne har jo polstret om, så de matcher. Så er der himlen lavet fuld af Alcantara. Dørsider indeni er lavet Alcantara læder. Armlæn, gearknop, ret, airbag. Bagagerum er polstret op med syninger med Alcantara. Og det er så lille syninger, der kommer i det. Så er der sådan en showbur i. Det er jo en tårnstiver, der er lavet om bag til at holde lufttanken og styring. Den er boldet ud i tårnene ved siderne, så den fungerer også som en tårnstiver. Bagagerummet har jeg jo så fået lavet hardlines op, og har jeg gjort her i vinters. Så har jeg fået malet lufttanken og pladen på styringen, hvor jeg har fået noget skrift i bladguld. Hvis jeg skulle gøre en ting, som det er nu, jeg godt kunne tænke mig, så var det at bygge noget af en motor i. En større motor inden med RS3-motor med gearkasse, og hvis man går all the way, så laver 4-hjulstræk, eller så bygge noget VR6'er med turbo på, kunne også være vildt fedt at gøre. Jeg ved faktisk ikke, hvordan der er ledes, men jeg kunne forestille mig godt kunne få det godkendt med, at crossen er den samme cross, der går ind under med GTI. Så at bygge en anden motor i, tror jeg godt, det kan blive godkendt. Jeg tror bare, at du kommer til at skal betale en afgift på den igen. Jeg har sat Awesome fuld LED-forlygter, hvor jeg har haft en skilt og fået malet nogle små ting på dem. Baglygter er 7,5, de nye modeller med dynamisk blink, hvor de så er blevet tonet. Jeg har jo sat en GTI bagklap på. Jeg tror faktisk, det er den 3. bagklap, der er kommet på. Sidste år der havde jeg en original Club Sport bagklap på. Så har jeg så sat en GTI, og så har jeg sat en Ølsving og TCR spoiler på. Der er kommet med Airline sideskørter på,
og så er der kommet en 7,5 GTI forgåfanger på, og en 7,5 GTI bagåfanger med TCR diffuser på, og så er der kommet Maxton læber hele vejen rundt. Altså, man får en glad følelse af at køre i den. Det er en sjov bil at køre i, og det kører rigtig godt. Altså, undervogn og det hele, det kører rigtig godt i den. Den er sjov at køre ud af i, og den lyder rigtig godt af en 1.4. Den lyder nok lidt voldsommere, end den nok er. Men det kører rigtig godt derud af. Det er en helt sådan glædefølelse af at komme ud og køre. Altså, jeg kører utroligt lidt i den. Som sidste år, der har jeg nok kørt 1000 km i den. Jeg tror, var det 2 gange, jeg har kørt til Tyskland i den. Ellers har jeg kørt til nogle enkelte træf herhjemme. Eller noget småtteritræf, eller så har jeg 2 konfirmationskørsler eller sådan noget sidste år. Altså det har været sådan noget småtterikørsel, køre ud og få en is. Det er blevet til en primær showbil. Jeg ved ikke, om jeg som sådan, altså jeg har haft, hvad skal man sige, nervepirrende, da jeg for eksempel gik og byggede motoren, fordi at der kom nogle ting frem, som fabrikken foreskriver, man ikke kan, hvor jeg har været nødt til at få speciallavet nogle ting, fordi man ikke kan købe det. Fordi at det er meningen ikke, at man skal kunne skille den ad. Sådan noget som at tage krumtrap ud af den, det skriver de fra VV's side af, at det må man ikke. Det har jeg gjort alligevel. Altså jeg deltager jo mere eller mindre i alle biltop herhjemme. Sidste år deltog jeg rigtig meget i udlandet, altså meget i Tyskland, og vi var i Holland og Belgien. Men ellers så deltager jeg jo en del træf herhjemme, mere eller mindre det, der nu var. Vi startede ud med sidste år og var i Belgien til noget, der hedder Great, en stor indendørs træf. Der har vi været i Holland til noget, der hedder Industrial, sådan en søndags træf ved en, vi kender i Holland, hvor jeg var sammen med de 2 andre, eller 3 andre, bare sådan noget helt hygge, low-key træf. Vi har lige været et sted til noget, der hedder Bodensee. Jeg har været med i noget, der hedder Top 48 European Tuning Showdown. Det gik jo over alle forventninger. Jeg var så, hvad skal man kalde det, heldig privilegeret og ende i top 24 i det top 48, så jeg gik videre i 2 runder, vandt 2 runder. Det fungerer på den måde, at man kommer op 2 biler, og hvor der er 6 dommer, hvor de så er 3 dommer, der går rundt, hvor de alle 6 over i bilen, og så får du en score med point, de giver, og så er der en vinder og en taber. Men lad os sige, at der er 15 punkter, så er det sådan noget som bremser. Det er lakering, det er kabine, det er custom-bygget ting, hvor de går ind over, og så giver der en antal point. Så første runde, der starter man med at have fra 0 til 5. Anden runde er så fra 0 til 10 point i hver kategori, og så sådan opad. Og så bliver det mere og mere detaljeret, at de går igennem. Det er jo lige fra, hvordan den er under bunden til det hele. Den sidste runde, som vi nu sad og kiggede med på, det der så hedder top 12, det er, hvor de har spejl ind under rundt i alle kanter. De går igennem alt. Jo længere du kommer op i det, jo mere går de i detaljerne og fitments på bilen, på alle tingene. Og hvordan hele stilen på bilen er lavet. Sidste år, der fik jeg sat nye bremser på igen. Hvor jeg har købt 420 mm skiver til foran med en 10-stemmet kaliber. Og så er der 400 mm skiver bagi, og så en 4-stemmet og en kaliber bare til håndbremsen. Hvis man tager bilkulturen mellem folk, synes jeg, den er rigtig god. Jeg synes, de fleste træf, man kommer ud til, så er det er jo altid god stemning, og man kan gå og hygge med det. Hvis man tænker lovens side af den, er den lidt strammere jo. Så ellers så synes jeg, at bilkultur, altså mellem folk og mellem hinanden, altså synes jeg er jo rigtig god. Man har jo bare en rigtig hyggedag med alle folk. Jeg synes jo, hvis du kommer ud til et træf, altså en normal meet-up-træf, hvis man skal kalde det, så synes jeg, at gængs, så er der ikke noget problem. Det er mere det der, når du kommer ind til, lad os sige, et eller andet indendørs show, hvor det er helt almindelige herre fru Jensen-folk. De tænker ikke over på den samme måde, som nu også Beatles også gør. Så der er mere det der med at røre og ikke kunne se. Jamen, hvis man skal beskrive 3 ord, så er det jo ekstremt malet, store bremser, rigtig godt finish, vil jeg jo selv mene, hvis man skal sige det sådan. I år har jeg ikke som sådan haft det helt store planlægning. Nu har jeg lige været afsted i Bodensee. Så skal vi næste weekend til Allingåbro, hvor jeg skal afsted sammen med Astina eller drengene. Så har vi Stor Motorfestival, hvor de holder Danmarks første bil, hvor den skal med. Så har jeg Highland City, jeg skal til. Og jeg skal til Holland med Industrial igen. Det er sådan lige hovedpunkterne, som jeg lige har skrevet ned. Ellers så tænker jeg, hvad der kommer af træffende hjemme. Altså sådan noget som
Blackfreund og Vagnation tænker jeg, jeg skal have med til. Instagram kan man følge mig. mbak90. Kom hen og kig, spørg. Hvis der er et eller andet, man har lyst til at spørge om, det må man hellere end gerne.